er faktisk en af de få giftige slanger, man også kan have herhjemme. Fordi hvis de føler sig truet, jamen så mange gange, så tager de lige bagbenene, og så... Du kan se, hun bider ikke. Så det var simpelthen fordi, jeg var kommet til at pille ved de der foddyr, uden jeg havde tænkt over det. Ja, det er klart. Og det er dumt, ikke? Det er egentlig ikke det. Ikke nødvendigvis at få. Det er Æbelø overlevelsesturen med Mark Pikke og Erik Lisborg. Ja. Ja. Vi bruger 3 dage derude på Æbelø. Se. Hvor ligger den? Jeg kan ikke se den herfra. Så går man igennem vandet. Og det er lavvandet, og sådan, så kommer den op. Sådan er det bare. Og vi går så cirka 18,5 timer eller sådan noget. Klokken 7 om aftenen. Ja. Så er det bare over. Der er 1,5 kilometer endnu. Vi har gået 10 meter. Ej, hvor er det koldt, mand. Vi skal derud. Se der. Ja. Så der er... Hvor er Moses, når man skal bruge ham, seriøst? Det er så koldt. Så er vi der så. Æbelø. Au. Au. Så er der tørt tøj. Så er det op der. Nu er lige gået død. Jeg har set det så fucking 200 gange. Den der crazy. Ja. Det er spændende at se, om vi kan se det. Crazy. Æderfugle.
sige noget som helst. Se den på mig. Så blev klokken. Det ved jeg ikke, sådan 8:15. Jeg skal til at lave aftensmad stående af nudler. Så den. Hold der. Det bliver ikke bedre end det her. Velkommen til Æbelø, Fyn. Æbelø, Fyn, chat. Skal vi lige se, mor, nu skal du nok kigge væk. Og der er sådan 10-100 meter ned der. Der er højt ned. Solen. Så er der fundet hængekøjespot. Lige herude. Så hænger jeg op lige herinde. Dyrk lige i naturen herinde, men det er helt vildt. Lige sådan kan. Hvad er det her, mand? Det er sindssygt. Der var sådan 1 million dårdyr, sådan, da vi allerførst kom. Så hvis I sådan vågner med sådan en dårdyr, der står og slikker ind i ansigtet, så kunne det være meget fedt. Ej, hvor bliver det godt. Fedt, man. Så blev klokken 10:30, og vi tænker, at vi lægger os til køjs nu. Look at this setup. Hvordan er det ikke? Godnat, Mark. Day 1. Så har vi spist morgenmad på dag 2, og vi er på vej på udforskning. Jeg har lige hængt powerbanken op til opladning. Sol. Det er jo dejligt. Æbelø Fyr. Ja. Det er så bare. Nej. Jo.
Super. Heldig. Så er der for os klokken 2:30. 2:30. Med en pakke nudler i maven har vi så også nu gået hele vejen rundt om øen. Ja. Så det er bare bedre. Så har jeg ligget og slappet af lidt. Var lidt træt. Men jeg kan lige fange en havørred på en lille bitte havørred. Så nu går jeg ned og ser, om jeg kan hjælpe med at fange en. Så laver vi havørred til aftensmad. Nå! Så chat. Så på klokken 7:30, og vi rammer lidt aftensmad på dag 2. Vi skal have kyllingekaj, frystød. Oh buddy. Ja. Vi har lige fundet et spot, vi kan sidde og se solnedgang ved. Meget fint, mens vi spiser sugar balls. Sugar balls. Så mens vi kigger på solen, så står der lige 2 fine dårdyr i solnedgangen. Det bliver ikke meget bedre. Der. Så blev klokken 22, og vi går i seng nu. Det er samme spot som sidst, for vi går i ryg. Og der er meget myggeligt fin solnedgang. Godnat på dag 2. Godnat chat på Ævlø. Ses på dag 3. Jeg er nødt til at stoppe med sit chat. Godmorgen på dag 3. Så er der morgenmad bestående af bolle med leverpostej. Klokken den er 20:09. Og vi har ingen idé om, hvad vi skal lave i dag. Måske tager vi ind på land igen for at fylde vores drikkedunk. Fordi vi er ved at løbe tør for vand. Og så kan vi også købe brosen og spise chips.
Vi har besluttet, at vi tager væk fra øen igen for at fylde drikkedunk og for at købe noget mad. Så må vi bare håbe, der er lavvandet. Hvad siger vi så? Jeg havde ikke kommet derovre, jeg havde mange steder. Det havde vi heldigvis. Netto. Gå med mig uden lige der. Der er 2 der. Det er sikkert godt at have fiskestang med lige nu. Tak shit. Så er det bare igen. Det skal bare overstås. Ankommet til Æbelø igen. Ja tak. Ja tak. Det er en dejlig eftermiddag her på Soløen, Æbelø. På en aldeles vindstille klokken 6. Oh my, oh my. Så blev klokken også 7:30. Sigma boy. Så blev klokken, det ved jeg ikke, sådan 7 eller sådan noget. Og vi skal til at lave aftensmad, som består af kylling tikka masala, kyggeliky. Så det er bare fedt. Vi har hentet vand, og der er masser af snacks nu. Masser af snacks. Så blev der lavet tikka masala. Smed min ske væk, så nu er jeg nødt til at bruge en pind. Ja. Det er jo lækkert. Hvad er klokken, Mark? Klokken er 19:21, og vi ligger på Irak og spiser sukkerpops. Sukkerballs. Hvis jeg kan finde ud af at vende kamera. Hvordan vender man kamera? Jeg kan ikke vende kamera. Mark han er doven, han ligger hans. Ingen døj. Jeg ligger bag, så jeg har ikke noget sol. Så nu ligger jeg her. Og det er sugar balls. Tak shit. Så har vi siddet og hygget lidt, og nu tænkte vi lige, at vi ville prøve at se, om vi kunne fange en lille fisk. Inden det bliver mørkt. Så, yes.
bare være ved med. Det her bliver en sindssyg solnedgang. Bare vent og se. Bare vent og se. Jeg har ikke fanget en havre i det her år. Det er anden havre, vi får. Det er en 30'er. Ja, nu tager den bare. Nærder, men nærder. Så får den nærder. Stakkels fucking fisk. Ja, men ved du hvad? Han har det fint, der er ikke noget sand. Catch and release, as always. Jeg tror, jeg er det dårlige mose. Det var ikke så godt. Kan I se det? Kan I mærke det? Det bliver godt. Så har Mark fisk på. Det er en hornfisk. Fuck, hvor er det fedt, mand. Se om det er bare en hornfisk. Ja, tak. Latterlig aftensæst. Men det var voldsomt. Fotomodel Mark. En 70'er, mand. Nøj, hvor er den stor. Aldrig set mage til. Det er voldsomt. Det er voldsomt. Kan vi få en release? Catch and release. Catch and release. Always. Det er på Hvis din sponsorerer os, det er på jeres blink. Ja, præcis. Vi kan fange hornfisk. Vi glemmer alt om den sidste. Den fandtes ikke. det har ikke noget med jer at gøre, så. Eller også at gøre, for den sags skyld. Var det voldsomt? Nik. Ja, tak. Og så skal vi til at åbne op for den der lille lækre bandit. Masserintarte. Masserintarten. Med vores chocoballs. De har virkelig reddet den tur, de chocoballs. Om de har. Om de har. Så blev klokken... Hvad er klokken, ikke? 10:30. Så vi tager lige på sidste kast, og så lægger vi os ellers op. Ja. Det var en vild aften i dag. Aldrig troede, jeg ville fange noget herude. Men rundfisk, det var bedre end ingenting. Og jeg ikke fik sin havre, så det var fint. Lige til at pakke sammen, så begynder vi at se, at der er nogen, der skyder fyrværkeri over på Fyn. Så ved jeg ikke, om man kan se det, eller om det er alt for langt væk. Det kan alligevel også noget. Der var noget der. Det er sikkert til min hornfisk, det der. Det vil jeg skyde. På. Ej, hvor er det flot. Så blev klokken 10:11, og vi går op nu. Det han sagde. Det jeg sagde. Så fandt vi også endelig hen til Hængegrøn igen. Der var lidt problemer, men vi fandt den. Det er jo bare fedt. Skal vi komme i seng? Så skete det dilemma, at jeg selvfølgelig har glemt min stang nede på stranden. Og nu er det blevet godt. Grundigt mørkt. Så det er spændende, om vi finder den. Og så skal vi da på ekspedition. Yeah. Ja, så er vi nede på stranden. Så er det bare at finde ud af, hvor jeg satte den. Hvor er det typisk, mand. Dum. Der er mågen. Der har vi i hvert fald været her. Og en lille måge. Ja! Hvor er den smuk.
Kast. Sejr! Yes! Så er klokken 11:30 hedder det, og vi går i seng nu, så vi ses i morgen på dag 4. Godnat. Godnat. Godmorgen på dag 4. Den sidste dag. Vi skal hjem. Klokken den er 10, tror jeg. Jeg kan sove stadig i en lille sovetrine. Jeg skal bare lige ud og have strukket benene lidt. Prøv lige at se en flot morgen. Ja, det er sindssygt. Så kommer jeg ikke op og lige ud og strikke benene. Jeg skal til at lave nogle morgenmad. Så består af frokosten fra i gårs bolle. Og noget virkelig lækker og varm leverpostej. Har jeg ligget i solen i 4 dage nu. Vi er også begyndt at kridse lidt. Og jeg har fundet sådan en skraldpose, så vi ikke sådan smadrer øen fuldkommen. Det var fint. Sådan er det bare. Så er vi så småt ved at pakke sammen på dag 4. Så der var ikke rigtig mere at lave, så vi tænker bare, at vi begynder at vende skuden hjemme. Yep. Så er vi ellers pakket og klar til at gå ind. Man kan næsten ikke se, at vi har været her. Leaving only your footprint. Trail snacks, sugar bowls. Ja tak. Så er vi klar til aller sidste vadning. I forhåbentlig meget lang tid. Det er godt allerede. Nej, det er ikke. Det var det for den gang. Vi runder af. Klokken er 3. Så ja. Like, hvis I synes, det var godt. Hvis ikke I synes, det var godt, så lad være med at like. Og ses vi i Sverige. Halløj.